Klokken er blevet 16.00 her på Radio Aalborg. Det er tid til paletten, for det er tirsdag. Hej med dig, morgen. Hej, hej, Anders. Dagens program, det handler om løb og atter løb. For ja. vi har været ude at løbe. Ja, og det var fandme en hård omgang. Jeg kan stadig mærke mine ben nu her i dag. Det må man sige, når du banner i radioen, så må det have været hårdt. Ja, men der er også flere grunde til, at jeg er lidt bitter over det løb der, men det kommer vi jo ind på lidt senere. Ja, det vender vi tilbage til. Jeg skal nok bore i, så kan man ligesom allerede regne ud, hvordan stillingen den kommer til at se ud til slut. Men som sagt, vi har været ude og deltage i det, der hedder Løb for Kraft, så det gik i hvert fald til et godt formål, kan man sige. Ja, så det snakker vi meget videre om. Vi skal lige have et indledende stykke musik. Det bliver Katy Perry. Så, men vi skal som sagt snakke om løb mod kraft, eller for kraft hedder det vist faktisk, som vi deltog i lørdags. Og du var ikke helt kommet over det i benene endnu. Ej, jeg har godt mærket, at jeg har været løbe i lang tid, og ja, der var godt nok en førsteplads, det var jeg godt nok langt fra, og også en top 10, og jeg var også langt fra dig desværre. Jeg tror, du kom det ind. Det er jeg utrolig glad for, at du siger, men det skal vi nok bruge i lidt senere, fordi at, vi var som sagt på udflugt. Vi havde både fotograf med, og så havde vi selvfølgelig Anne Honoré, sådan udtales sit navn, med dernede til at interviewe folk. Det er hende, hvis I ikke lige kan huske hende, så er det jo hende fra Støj. Det er nemlig rigtig Støj om fredagen, ja. Så hun var frisk med mikrofonen, mens vi var ude at løbe, og hun fangede blandt andet arrangøren Rasmus Birnbaum til en snak om, hvorfor det egentlig var, han havde arrangeret det hele. Det kan I høre lige her. Ja, jeg står her med Rasmus Birnbaum, som er arrangør af hele det her fantastiske arrangement. Rasmus, hvorfor er det helt præcis, at du har gjort alt det her? Jamen, jeg gjorde det simpelthen for det første. Jeg mistede min mor til kræft her i år, og jeg lovede min mor, at jeg ville lave et velgørenhedsarrangement til fordel for mor. På uden at vide, der var et tidspunkt, hvad det skulle være. Så det er ligesom en cadeau til mor, det er derfor, jeg står her i dag med at lave motionsløb for kræft. Og min mors ønske var jo, at penge skulle gå til børn på Aalborg sygehus, så det har jeg lovet hende. Altså man må sige, det er jo, når man kigger sig rundt omkring, det er jo kun lige startet, men det virker jo som en kæmpe, kæmpe succes. Er det alt, hvad du har forventet indtil videre? Jeg er vildt, vildt positiv over, hvordan det er gået til. Der er solgt 282 løbebilletter, som folk, der kommer og løber. Og ja, det er kun lige startet, det er rigtigt, det du siger, det er, der er stillet op med biler og alt muligt andet og sådan noget, så musik og så videre og scener. Så for mig er det uvirkeligt, at jeg er ikke rigtig mig selv nogen steder. Sådan, jeg tænker, okay, hvad er det, jeg laver et eller andet sted? Men jeg har det godt på en eller anden måde, men jeg kan ikke rigtig finde ud af mig selv indvendigt heroppe. Jeg glæder mig til at skulle løbe for at få lidt adspredelse på tingene, ikke? Så du skal simpelthen også løbe selv? Jeg har simpelthen gjort mig den tjeneste selv og så sagt til mig selv, nu skal jeg selv løbe, og folk de forventer det også, tror jeg, et eller andet sted, at jeg selv løber med. Så selvfølgelig skal jeg løbe. Hvad regner du med, at tiden bliver? Altså, der er mange, der har spået om, og jeg har selv spået mig selv om, at jeg holder en god tid, ikke? Men altså, jeg har jo lidt til gården og gaden, og jeg håber på 40 minutter, så er jeg inde, håber jeg på. Men det er højt sat måske, det kan også være, det er en time, men jeg håber på 40 minutter. Ah, 40? Det vil jeg også sige, ikke en time, vel? Ej, jeg mener også, at jeg skal være optimist for pessimist i dag, ikke? Men jeg ved igen, ikke også, altså benene, de kan knirke. Jeg er 37, ikke? Det er ikke noget med alderen at gøre, men det var jeg ikke rørt mig lang tid. Så du har faktisk overhovedet ikke trænet, men du har vel også haft rigtig meget at se til, vil jeg sige. Hvor lang tid har du brugt på det her? Jamen, jeg har brugt utrolig meget på det. Jeg har brugt omkring mere eller mindre 9 måneder. Det er jo en helt graviditet, jeg har været igennem, kan man sige, og følelsen af i dag. Og jeg har brugt meget tid for en computeren og få e-mail kørt igennem og sådan nogle ting, for ligesom at få det her hårde benarbejde ind. Men selvfølgelig har jeg også været alle de frivillige, som jeg overhovedet ikke skal glemme, eller mine sponsorer på nogen måde, fordi uden dem kan jeg slet ikke kunne lave det her. Det er blevet større end normalt. Det skulle jo bare normalt være et motionsløb, men jeg bygger lidt mere på hver gang. Ja, og det må man da sige. Altså lige i baggrund PT, der er der jo masser, der danser, og hvad er det ellers, der kommer til at ske her i løbet af i dag? Jamen det, der sker nu her klokken 16.45, der er der opvarmning til løbet med Zumba her på pladsen. Og når vi er så færdige med den Zumba der, så bliver man sat afsted, og der bliver ikke skudt i gang med det, men man bliver dyttet i hornet i bilerne i stedet for at lave noget komik. Og så er der ellers koncert med Copenhagen Drummers og nogle andre navne og sådan noget, så det bliver rigtig, rigtig spændende. Jamen, du ligner faktisk en, der har masser at give dig til her i dag, så jeg tror faktisk, jeg vil sige tak for nu, men tak fordi du var med, og det er jo indtil videre en kæmpe succes. Jamen, tusind mange tak, og jeg glæder mig også rigtig meget til at kunne sidde ned i bare 10 minutter på et tidspunkt, men jeg håber på det bedste. Og held og lykke med din tid, med de 40 minutter. Jeg håber på, at den siger 40 minutter, og hæng mig endelig op på, hvis det ikke er rigtigt. Det gør vi, tro for os. Det er godt. Tak for hjælpen. Det var Rasmus Birnbaum, som blev interviewet af Anne Honoré her fra Radio Aalborg, som sagt løb for kraft, der var nede til i lørdags. Og han var jo også ude at løbe, men det var vi jo også morgen. Ja, det var vi, og jeg vil godt lige sige inden, selvom jeg ikke havde det bedste løb, så var jeg altså hurtigere end Birnbaum.
Og jeg kan godt love, at han nåede det ikke på 40 minutter, præcis hvad han nåede det på. Det får jeg at vide i næste interview med ham. Ja. Men ja, som sagt, jeg kan rigtig komme udenom det. Jeg tabte godt nok til noget ældre modstander, nemlig min sidemand Anders. Ja, det. Men jeg tabte så til gengæld til byrådspolitikeren Thomas Carsten Kastrup Larsen, som vi også snakkede med inden. Han klippede nemlig snoren over, og så galt det bare om at løbe ud af. Og ja, han var hurtig, lad os sige sådan. Det skal så også lige siges, han har også gennemført bare det Amsterdam Marathon. Ja. Så han har lidt mere muskler i benene, end mig og Anders har til sammen, tror jeg. Ja, men som sagt, vi kan i hvert fald glæde os over, at vi kom ind før Rasmus Birnbaum, fordi at ham fangede Anne nemlig igen lige efter interviewet, det var overstået, og det kan vi høre lige her. Så står jeg igen med arrangøren Rasmus Birnbaum, der har nu været ude at løbe, så han er lettere rød i hovedet, vil jeg sige. Hvordan synes du, det gik? Jamen, jeg synes, jeg havde jo en tid, der hed 40, og jeg kom ind på 48, så det er 4 minutter eller 8 minutter over tid, og... Men jeg er tilfreds, og det er også lidt en anden måde at komme ud og løbe på, fordi at, det sjoveste, der sker derude, det er jo faktisk, at folk giver mig high five hele vejen igennem, men til sidst så må min gamle skole er ude og hente mig, som Peter Wilson til eller maraton. Men jeg er tilfreds, og jeg er øm i mine ben, og jeg har det rigtig, rigtig skidt i mine ben i PT, ikke også? Jeg skal i hvert fald strukke ud. Ja, så står vi bare her og snakker med dig, i stedet for at du kan få lov til at strække ud. Hvor er vi ledet? Men altså, du i det mindste, så var det da noget med 40. Altså, kan vi ikke få glædes over det? Jo, men jeg mener jo igen, ikke også, altså, så længe man har en målsætning og så videre, ikke også, at man når den målsætning, ikke også, ikke? Først jeg startede med at sige en time, ikke også, men så, okay, før det må lige være okay, ikke? Og jeg er 37, så hvis man skal sådan tage på en humoristisk side, ikke også, så kan jeg stadigvæk, ikke? Altså, 37, det er ikke ret meget, jo, vel, men 48 minutter, det er okay. Så længe det bliver 50. Vi så forventer, at resten af aftenen, nu har løbet jo ligesom selve været her, som er jo selve hele årsagen, men hvad kommer så efterfølgende? Det, der kommer nu, det er, at jeg skal ned og overrække nogle præmier nu her lige om øjeblik til første, anden, tredje præmier og sådan noget. Og så sker der nogle forskellige ting på pladsen, forskellige aktiviteter. Der er Jyllands stærkeste mand, og der er Kids Corner med Hoppeborg, og der er noget for enhver smag hernede. Og så kommer der jo selvfølgelig, der er Aalborg DH-spillere og så videre, der giver fribilletter ud, så man kommer ud til håndbold i morgen og sådan noget. Det, der ligger, så kommer der musik med Copenhagen Drummers senere og nogle andre gode navne. Så det er en ren musikalsk aften her de sidste 4 timer. Altså, skal du hjem og i bad inden, og så fortsætte derefter? Jeg må nok sige, ærligt at kende, arrangøret burde være ren over det hele, men nej, der er ikke noget bad hernede, så hjem og op og skifte til normalt tøj igen og være svedet helt til, jeg kommer hjem. Ja, fantastisk kommentar, Anne, og det var som sagt Rasmus Birnbaum, arrangøren ved Løb for Kraft, som vi jo deltog i lørdags. Hvis du gerne vil se billeder fra selve løbet, så kan du faktisk også det, fordi vores kære fotograf Andreas, han tog et hav af billeder, både ved dem i interviewet og ude på løberuten, hvor vi kom i mål i hvert fald. Og de ligger som sagt inde på www.radioaalborg.dk. Vi snakker som sagt om Løb for Kraft, som vi deltog i lørdags, og vi fandt ud af, at Rasmus Birnbaum, han løb 48. Fandt du ud af din tid nogensinde? Altså, jeg ved bare, den var hurtigere end Birnbaum, så okay. Det er en sejr i sig selv, må jeg... Jeg ved min tid i hvert fald. Den var lige under de 27 minutter. Og grunden til, at jeg ved det, det var fordi, at der kom et dukket kendt ansigt op, som overhalte mig på de sidste meter. Og hvis der fik... er anden køn, der mener du, hva'? Ja, det var det faktisk. Det var ikke helt tilfredsstillende. Nej, nu skal vi heller ikke blive mansionistiske. Men hun overhalte mig, og hun havde heldigvis tidstanding på. Hun sagde 26,5, og så kom jeg ind cirka 10 sekunder efter. Så cirka et sted i slutningen af 26 et eller andet. Så det er ganske tilfredsstillende. Jeg blev vist nummer 30 ud af de 282. Så jeg er godt tilfreds. Det er også okay, Anders. Ja, tak. Men vi kan lige så godt afsløre, hvem det var, at der overhalte mig på de sidste meter, fordi Anne, hun har fanget hende bagefter til et interview. Hun fangede både mig og hende til et interview bagefter. Det kommer lige her. Ja, og så står vi her med Karen Brødskov, som må sige, vi løb en fantastisk tid. Jo, tak. Altså, det er jo sådan, at underligt nok, selvom jeg havde lovet mig selv, det bare skulle være et stille og roligt løb, så når fast man løber over den målstreg, og der er noget, en mål at løbe ind i, så sker der et eller andet i mig. Så nu skulle jeg i hvert fald sætte det hurtigste ben foran hele tiden. Altså, nu har vi jo Anders, der står ved siden af vores kære radiovært, og han havde fornøjelsen af at se på dig mange gange, vil jeg sige. Først på de sidste 300 meter, desværre, men der så jeg hende bagfra, så det var ikke helt tilfredsstillende, men sådan er det nogle gange. Du mener rent faktisk, hun slog dig? Ja, desværre. Hun tog mig lige på opløbsstrækningen. Det må jeg erkende, at jeg tabte til en bedre løber på dagen. Ja, men ellers så kan vi se, at der er jo mange af jer herude. Ja, vi har været stået herude i dag og håber på, at der kommer en masse mennesker i morgen og ser os spille håndbold i Gigantium klokken 3. Så det er derfor, vi også har stået lidt der og delt nogle gratis billetter ud og håber på, at vi kan lave en rigtig god stemning i morgen i halen. Ej, må ikke I kan det? Altså, jeg er da overbevist om gratis billetter, så må man da dukke op.
Ja, ikke også? Det håber vi også. Og med så gode piger, så må de komme. Altså personligt har jeg selv fået to, og jeg skal i hvert fald nok stå derude og love og hæppe alt, hvad jeg kan. Ah, det er bare så dejligt. Tak. Lige for at vende tilbage til det der løb, Anders, der. Ja. Du blev slået af en pige, det vil du godt stå ved. Ja, jeg blev slået af en sportskvinde, vil jeg sige. Karen Brødskov fortalte faktisk bagefter, hun havde været ude at cykle 100 km tidligere på dagen, så det var ligesom skakmat. Så var der ikke noget at gøre. Men ja. Du blev også overhældt af rimelig mange piger, eller hvad er det, Mart? Ja, jeg blev overhældt af lidt af hver. Jeg vil sige, du var både kvinder og børn og gamle mennesker, og jeg vil sige... Og kvinder med børn, var det ikke ja, noget jeg det tror, også? Det, den største ydmygelse, det var nok, da der kom en mor med sin barnevogn med barn i og løb forbi mig ved siden af, mens jeg sådan, gik og hæv efter vejret. Så jeg kan godt se, at jeg har brug for lidt mere træning. Jeg har lige pludselig fået det meget bedre. Det kan jeg godt se, det var nederen, men det gik jo til en god sag, som sagt. Der var vist 282 tilmeldte, så sådan lige hurtig hovedregning gange 150, hvad bliver det? Ja, 45.000, der er gået til ubeskåret op til børnecancerafdelingen op på sygehus syd. Så skal man selvfølgelig lægge det der til år, som folk har brugt på drikkevarer og spisning og sådan noget. Ja. Jeg går ud fra, at der også er gået noget der til børnene. Men ja. Uanset hvad, i hvert fald 50.000 cirka, det er også rigtig godt. Ja, så det har været et godt formål, vi har gjort for.